Hos PwC tager vi ansvar og brænder for at gøre en positiv forskel. For vores kunder, for hinanden og for samfundet. Vi gør en aktiv indsats i forhold til klimaet og har forpligtet os til at være net zero senest i 2030 og dermed neutralisere vores klimaaftryk. Vi ser det som en naturlig del af vores forretning at være med til at løse nogle af de store udfordringer, verden står overfor, og vi understøtter derfor flere af FN's verdensmål. Det gør vi blandt andet, når vi er med til at styrke økonomiske kompetencer hos børn og unge, samt deres tro på sig selv, på fremtiden og muligheden for et bedre liv. Vi har et overordnet fokus på diversitet og herunder kvinder i ledelse, da det er afgørende, at alle får mulighed for at udfolde sit potentiale. Lad os sammen skabe en mere bæredygtig fremtid.